Og velkommen. Man kan forenklet set dele ølbrygning op i 4 trin. Mæskning, urtseparering, urtkogning og gæring. Jeg vil starte med trin 1, altså mæskningen. Mæskning er den proces, hvor enzymerne fra malten, som vi ved er blevet dannet, når bygkernerne spirer, omdanner maltens stivelse til maltsukker. Maltsukkeret er meget vigtigt, da den skal bruges til den senere gæring, fordi gæringen bruger maltsukkeret som næring. Mæskningen foregår ved, at man knuser malten samt blander det med varmt vand. Nu vil enzymerne og stivelsen trænge ud og i gang sætte mæskningen. Man knuser malten, så stivelsen i kernen, når det nemmere opløses i vandet. Som vi selv har prøvet det, tager det et stykke tid ved ca. 65 grader, og blandingen vil langsomt blive mere og mere gylden. Trin 2. Urtseparering. Når man er færdig med mæskningen, har man nu det, der kaldes mæsken. Det skal siges, altså deles i 2 dele. Den ene del er den faste del, som kaldes masken. Den består af skallerne fra malten. Den anden del er den flydende del, som kaldes urten, som er den, man skal bruge i den videre brygproces. Urten har en lidt særlig smag. Den er sød og lidt brødagtig, og man kan godt smage maltsukkeret, da den smager sødt. Trin 3. Urtkogning. Urtkogning tager cirka 1 time. Lige inden man starter kogningen, tilsætter man humlen. Under kogning afgiver humlen nemlig sine bitterstoffer til urten. Samtidig vil en del af humleolierne, der giver aroma, midlertidigt forsvinde. Det er ofte derfor, man tilsætter aromahumle, når urten er ved at være færdig med at koge, for at give øllet ekstra aroma og smag. Når kølingen skal de udfælde stoffer, som kaldes troprase. Inden kølingen skal de udfældende stoffer, som kaldes trop, frasepareres. Når urten er færdigkogt, skal den køles ned. Det er nødvendigt, da for høje temperaturer vil dræbe gærceller. Vi vil lige uddybe den omtalte humle. Humleplanten er en slyngplante, der tilhører cannabisfamilien. Planten kan skyde op til 8 meter med en fart af 10-20 cm i døgnet og kan blive omkring 50 år gammel. Humlen er særkøn, det vil sige, at den både har en han- og en hunplante. For bryggere er det hunplanthen, der er den mest interessante, eftersom det er den, der sætter de eftertragtede kogler i løbet af sensommeren. I en humlehave udrydder man normalt hanplanten for at undgå bestøvning, da der i frøene dannes et fedtstof, som kan give øllet en uheldig smag. Humlens væsentlige egenskab er nemlig at krydre øllen og balancere maltens sødme. Man opdeler humlen i aromahumle, humle, bitterhumle og universel humle. De vigtige stoffer i humlen, som er med til at give øllen personlighed, er alfa- og beta-bittersyre, altså harpikser, som giver den bitter smag, atiske olier, som både giver aroma og smag. De fordamper let sig selv ved lave temperaturer. Når man en sommerdag lugter til en blomst, kommer duften netop fra atiske olier, som fordamper. Udover at humlen giver øllen sin personlighed, har den også en desinficerende virkning, som gør, at øllen kan holde sig i længere tid. Men for at få bedst mulig udnyttelse af humlens stoffer, er det ikke ligegyldigt, hvordan den forarbejdes. Den oprindelige metode var at tørre humlen og pakke den i store batter. Desværre blev humlen meget sårbar over for tryk, og den mister nogle af sine naturlige stoffer af alfa-bittersyre og de væsentlige olier, og var samtidig svær at transportere. Derfor presser man i dag humlen sammen til en lille pille, hvor de ønskede stoffer stadig er intakte. En anden form er dog også at producere hummelekstrakter. Her taler om et raffineret produkt, hvor den alfa-sirupagtige masse tilsættes på samme måde som almindelig humle. Vi kan forresten også lige vise et billede af humlen. Ja. Bryggeren udvælger meget nøje hvilke humlesorter han vil tilsætte sin bryg. Han skal primært overveje 2 ting. For det første hvad og med hvilken indbyrdes forhold den påtænkte humle indeholder af alfa- og beta-bittersyre. Og for det andet humlens indhold af såkaldte essentielle olier er. Disse forhold er afgørende for øllets bitterhed, smag og aroma. Alfa-beta-syren er kilde til 90% af bitterheden i øllet. Resten af bitterheden tilføjes ofte af indholdet af magnesium, karbonat og kloridioner fra brygvandet. Alfa-beta-syre findes i 3 forskellige former,
hummelone, adhummelone og kohummelone, som har hver deres bitterhed. Kohummelone bruges dog ikke tit, eftersom den giver en skarp, ubehagelig bitterhed og ydermere har en negativ effekt på skumkronen. Beta-bittersyre er en mildere og fremtræder sådan set ikke bittert, men mindre det iltes. Til gengæld er beta-bittersyre nemmere at stabilisere og kan altså bevares over længere tid, når humlen er tilsat og blandingen koger, og når blandingen koger, sker der en reaktion, hvor alfa-bittersyre forandres, hvilket resulterer i bitterheden i øllen. De essentielle olier er afgørende for smagen og aromaen i øllet, som ofte giver de citrusagtige, blomstrende og krydrende aromatiske nuancer, som spores i øllen. Blandt de over 300 forskellige olier er det dog kun få af olierne, der har en afgørende indflydelse på øllets aroma. Der bruges især 4 olier, nemlig myrisin, karpellerne, fransen og humlen, da de nemt nedbrydes under brygningen. Humlen tilsættes under brygningen på flere forskellige tidspunkter. Generelt bliver den ikke tilsat, før urten er i kog i kedlen. Afhængigt af øltype og øls ønskede bitterhed tilsættes mellem 80 gram og 200 gram humle per hektoliter øl. I en traditionel lagerøl tilsættes kun en lille portion humle i starten af brygningen og resten hen imod slutningen for at bevare så mange af de flygtige essentielle olier i urten. Skal man bruge en øl med en karakteristisk bitterhed, skal man lade bitterhumlen koge en time i urten. I England har man traditionelt anvendt humle, når øllen var færdigbrygget og tappet på fad. Denne fremgangsmåde kaldes for dry hum. Denne fremgangsmåde kaldes for tør ophobning og tjener til at give øllet primært ales en tilskud af aromastoffer. Og så er der også blevet lavet nye sorter, og allerede i det 20. århundrede begyndte man at eksperimentere med nye sorter. Men frem til 1950'erne var det nogenlunde det samme humlesorter, der gik igen fra gammel tid. Men med ny teknologi har man kunnet fremavle mere specifikke planter, som levede op til de ønskede krav. Generelt har det været sådan, at europæiske humlesorter var rigest på essentielle olier, mens amerikanske havde et højere indhold af alfa-bittersyre. I dag er der skabt hybrider, der er rige på begge komponenter. Siden 1980 er der kommet hen over 80 nye humlesorter på verdensmarkedet, og udviklingen er kun stigende. I dag dyrkes humle i et bælte fra ca. 40 til 55 nordlige breddegrader, samt i en tilsvarende bælte på den sydlige halvkugle. De største og vigtigste humleområder ligger f.eks. i Sydtyskland, det sydlige England, det nordvestlige USA, det sydlige Belgien og det nordlige Frankrig. Trin 4. Altså gæringen. Når urten så er nedkølet, tilsættes gæringen og sættes i nogle gæringstanke. Der går gærsætterne i krig med maltsukkeret og bliver omdannet til alkohol og kulsyre. Det tager normalt 4-6 dage og foregår med forskellige temperaturer, alt afhængig af gærtypen. Det var alt, og tak.